Kan du huske, dengang de lukkede bulen her, ikke? Ja. Der kom jeg til at tage den her med hjem nu. Det må have været chokket, ikke? Men så tog jeg med ud i havekolonien. Så skulle du have hørt, du. Iversen, hvor er den sjov, og Iversen, må jeg købe en, og Iversen var her. Så satte jeg lige vand på til en god idé, ikke? Hvad har du fået lov at bruge værksted? Viggo, har du ikke altid sagt, det var vores værksted? Og maskiner er ruster, hvis ikke de bliver brugt, ikke? Så jeg synes jo, i virkeligheden, jeg gør dem en tjeneste. Hvad, kan du få dem solgt? Solgt? De river ud af hånden på mig, du. Prøv at se her. Det er Iversens prototyp. Den har fået lidt mere svej over, så kan du se, ikke? Og så ligger den godt i hånden, du. Som nonnen sagde til sømanden. Så skal den bare lige have en lille gaveæske. Og så 100 af de lydløse lige ned i foret. Hvad, så hæver du ikke understøttelse? Var det fra en præstefamilie, du sagde, du kom? Hå? Hvad kalder du den? Sjoveren. Sjoveren? Ja? Er det ikke sjovt? Kan du ikke se det? Jo, hvis konen så siger, hvor er sjoveren?